God aften, det er 19-nyhederne 27. december, der er i gang. I Irans hovedstad Teheran har Sikkerhedspolitiet i dag skudt flere gange mod regeringskritiske demonstranter. Situationen er den, at reformbevægelsen i 2 dage har trodset præstestyret, der ellers har advaret mod at udnytte den religiøse højtid og festival, der er i gang lige nu, den hedder Ashura, til at protestere. Så i dag var der altså sammenstød både i Teheran og i flere andre iranske byer. Og jeg skal lige advare om, at der er ganske voldsomme billeder i vores tophistorie, der kommer her. Oppositionen i Iran har langt fra opgivet at vælte præstestyret. Tværtimod ser det ud til, at oppositionen bliver stadig mere besluttet på at svare igen på undertrykkelse. Sådan lød reaktionen på, at Sikkerhedspolitiet ifølge oppositionen i dag dræbte mindst 8, der sammen med 10.000 andre deltog i dagens demonstrationer. Demonstrationerne foregik i disse 4 større iranske byer, foruden i hovedstaden Teheran. Og slagordene vender sig ikke kun mod valgfusk i det stærkt kritiserede præsidentvalg i juni. Parolerne vender sig også direkte mod præstestyrets grundvold. De nye demonstrationer begyndte i går, hvor danskeren Peter Kjærgaard var i Teheran. Han kom hjem fra Iran i morges og mener, at protesterne denne gang er nået ud til bredere kredse. De ser med egne øjne, hvordan regeringen slår ned på demonstrationerne, og hvad der reelt set foregår. Og det har betydet, at det lige pludselig har været en rigtig, rigtig stærk opslutning til den grønne bevægelse igen. Irans stats-TV har dagen igennem forsøgt at nedtone protesterne. Sporadic clashes have been reported between anti-government protesters and riot police in the capital, Tehran. Først sidst på dagen erkendte også stats-TV, at der er dræbte i dagens demonstrationer. Det er dog svært at få sikre oplysninger, fordi udenlandske medier ikke må fortælle om protesterne. Derfor stammer mange oplysninger og billeder fra reformbevægelsens egne optagelser. Ifølge bevægelsen er en af dagens dræbte oppositionslederen Mir Hossein Mousavis nevø, Ali Mousavi. Og de her uroligheder i Iran i dag har også medført en demonstration, der er i gang lige nu i København. Fortæl om den, Torkild Dahl. Det er efterhånden et par hundrede danskere og iranere, som er kommet her ved den iranske ambassade. De demonstrerer helt tydeligt mod styret i Iran, men endnu mere tydeligt for Mousavi og for oppositionen. Mange af dem her er helt tiden i forbindelse via mobiltelefon og sms med venner og familier i Iran. Og det nyeste, vi hører herfra, det kommer direkte med sms fra Iran, det er, at Mousavi og oppositionen i Iran forsøger at lave en generalstrejke allerede i morgen. Og videre til dig, Steffen Jensen. Det har jo været den blodigste dag siden valget i dag i Iran. Er de her uroligheder ved at brede sig for alvor? Det ser det jo afgjort ud til. Ikke bare ser vi nu, at urolighederne de fortsætter på anden dagen mod et regime, som slår meget hårdt og meget brutalt ned imod dem. Men det, der har været interessant med de her uroligheder, vi har set den her gang, er, at de er startet i Syd-Teheran. Og hvorfor det er interessant? Det er interessant, fordi Syd-Teheran er det fattige område af Teheran. Det er normalt der, hvor vi siger, at Ahmadinejad, præsidenten, står stærkest. Og urolighederne tidligere har altid ligesom taget udgangspunkt i Nord-Teheran, i det rige område. Men det, at de nu starter nede i Syd-Teheran, det kunne tyde på, at de breder sig. Og alle mulige små begivenheder, eller store begivenheder, som altså begravelsen af Montazeri, den store ayatollahen, men nu også Ashura, alt bliver brugt som anledning til at gå ud og demonstrere mod myndighederne. Og det viser, at de her reformbevægelsen, den er overhovedet ikke trådt under fod endnu. Og jeg ved, Steffen, at du også kan fortælle noget om, at der faktisk også er en slags, skal vi sige, modstand mod systemet, der kommer indenfra. Ja, altså det vi ser den her gang har været, at politifolk har nægtet at gå med imod demonstranterne og har slået ned på demonstranterne. Og det har vi så hørt tidligere også, men det ser ud til at have bredt sig inden for politikorpset, at de nu nægter at adlyde ordre. Og det vi også hører er, at i denne revolutionsgarde, som jo er ryggraden i sikkerhedssystemet under det nuværende regime, selv ind i revolutionsgarden ser det nu ud, som om utilfredsheden med myndighedernes måde at slå ned på demonstrationerne er ved at brede sig. Og hvis det sker, så kan det få afgørende betydning for regimets mulighed for at overleve. Og det var ordene fra Steffen Jensen.